Goddag, goddag. Så har vi den 8. juli 2018. Og nu har vi været igennem en længere sommerperiode her. Nu er det blevet lidt gråvejr. Det er måske lidt tiltrængt. Måske der også kommer lidt vand. Jeg synes, jeg kan fornemme det, at det er ved at trække op til lidt nedbør. Og det er vel tiltrængt, fordi det hele er ved at være afsveden gult rundt omkring. Det ligner nærmest sådan, du ved, varme Sydfrankrig eller sådan noget under Tour de France. Flere steder i Danmark, så det har virkelig været varmt og tør i lang tid. Men er det egentlig det, du er kommet for at høre? Nej, det er da meget sjovt med sådan noget small talk måske nogle gange, og du ved, udveksle erfaringer om vejret og sådan noget. Lige pt og sådan. Men det bliver aldrig rigtig spændende, vel? Det bliver aldrig rigtig spændende at snakke om vejret, synes jeg, for eksempel. Det er bare, vejret er der, som det er. Og så må man jo acceptere det. Vejret er vejret. Man kan ikke rigtig gøre noget ved det, vel? Alle snakker om det, og ingen gør noget ved det. Var der ikke en eller anden komiker, der engang sagde det? Var det Pete Hein? Men skal vi snakke om nogle mere vigtige ting, som jeg må formåle med det, jeg sidder og snakker om her i min bil. Generelt set er det det, man kalder filosofi, ikke? At der er nogle ting omkring den måde, vi mennesker lever sammen på, som har meget at gøre med, hvad der foregår i vores hjerne. Mere end hvad der egentlig, hvad vi har i vores hænder, så at sige, ikke? Jeg er ret vild med, altså jeg er lidt en, hvad hedder sådan en filmnørd. Jeg er ikke så vild med betegnelsen nørd, fordi det er som regel en, der fokuserer på en ganske bestemt aspekt af noget, og så dyrker det fuldstændig på du ved, uden konsekvens, eller uden tanke på konsekvenser i andre. Altså det er ikke generalisten, det er specifisten, der er nørd, ikke? Jeg er generalist, jeg kan godt lide sådan det brede sweep, hvor jeg ligesom får det store overblik over tingene. Men jeg kan godt lide film, og jeg kan godt lide klassiske film og gamle film. Og en af de virkelig store klassikere, også for mig, det er en film, der hedder Metropolis. En tysk ekspressionistisk film af Fritz Lang fra 1927. Formodentlig den dyreste stumfilm, der nogensinde er dyreste, hvad hedder sådan noget, ja, stumfilm hedder det, der er lavet overhovedet. Og som var et kæmpe flop, som nærmest destruerede den tyske filmindustri efterfølgende. Og alle de store instruktører fra Tyskland, de flygtede til USA. Og det var ligesom det store, sidste store krampetrækning fra, og så kom talefilmen selvfølgelig også i 28 eller deromkring. Så det var de sidste krampetrækninger fra den store tyske ekspressionistiske æra i 20'erne, som er helt fantastisk efter min mening. Der er så mange spændende film fra den tid af, som moderne film slet ikke altså endnu kan leve op til, og som heller ikke er interesseret i at kreere film på den måde. Men det skulle heller ikke blive en snak om film, det her. Der er en sætning i filmen, som er ligesom er sådan moralen i den sådan lidt pseudomoral, eller sådan ikke lidt poppet moral omkring setupet i den her film, som er, du ved, arbejderen og overklassen og kapitalisten og alle de her ting, alle de her, den her frygt, som intellektuelle og, du ved, kunstnere, de har for manuelt arbejde og sådan noget, ikke? Ja, det kommer meget til udtryk i filmen, men det er rigtig, rigtig fed film. Der er så mange, hvad hedder sådan noget, der er så meget symbolik og så meget, også en masse fordomme og sådan noget, altså, og det er meget skåret ud i pap, men på en meget sådan ekspressionistisk måde, ikke? Altså, det er svært at sætte ord på, synes jeg. Men det er virkelig en monster af en film. Det er, der har man bare, altså, Fritz Lang har gjort alt for, at den skulle være så episk, som det overhovedet kunne lade sig gøre med tidens teknik, ikke? Så, men den handler om, det her sådan moderne Babelstårn, som er den rige kapitalist, der sidder øverst på grænsekagen, og så alle arbejdere, der bor nede i kælderen, som knokler for den her kapitalist. Og der er selvfølgelig ikke nogen af de arbejdere, som vågner op og siger, hey,
jeg behøver da ikke at arbejde her. Jeg kan da bare gå et andet sted hen. Jeg kan da lave min egen forretning, eller hvad den skulle være. Nej, det, den mulighed opstår slet ikke i sådan en kunstners hoved, vel? Det er et meget typisk scenarie, vi ser gentaget igen og igen og igen. Og jeg tror ikke, at Fritz Lang er den første til at vise det på film. Men han gør det bedst, helt sikkert. Helt sikkert. Han er ikke bange for at slynge sin fordom ud i hovedet på folk. Det er der ingen tvivl om. Han går lige til flæsket, ikke? Men det er... The mediator between the hand and the mind must be the heart. Så, og det er selvfølgelig hans kone, Fritz Lang, Fritz Langs kone, som hedder Thea von, og hvad hedder hun, Thea von, det har jeg lige glemt. Men hans kone Thea, som har skrevet manuskriptet og en bog, der ligger bag filmen, hvor, som har digtet det her, den her vending, ikke? Men den bringer noget, altså det i store træk er det Thea von, det jeg har glemt, det er hendes plot og historie, men det er Fritz Langs visualisering, så han er jo selvfølgelig enig med Thea der, at de grundlæggende dogmer og de grundlæggende ismer og sådan noget er korrekte. Men han har senere også med sådan noget sagt, at han ikke var så vild med Metropolis. Om det så er fordi, at det viste sig at være en fiasko rent pengemæssigt, og fordi han senere blev skilt fra Thea von, det irriterer mig lidt, jeg kan ikke huske hendes efternavn. Harbo, Thea von Harbo hed hun. Thea von Harbo. At det var, han var måske lidt for meget i kløerne på den her kvinde, som han var jo ikke fascist. Han var anrejst til USA, da fascisterne begyndte. Han blev tilbudt at arbejde for fascisterne, og jeg sagde nej tak, det var sgu ikke noget for ham, vel? Og med ret tydelige ord fik sagt, at han havde minus respekt for det regime. Hvorimod Thea von Harbo begyndte at arbejde for nazisterne, ikke? Så der var en klar, hvad hedder sådan noget, hvad skal vi sige, den der mere sådan, den mere adlydende tendens fra Thea von Harbo, end der var for Fritz Lang. Fritz Lang var den mere kunstneriske, han var nok mere socialistisk minded, ikke? Så Thea von Harbo havde den, hvad skal vi sige, nationalsocialistiske strømning af socialisme, ikke? Hvor måske Fritz Lang havde mere den kommunistisk, socialistisk orienteret. Det er noget, jeg gætter, jeg ved det ikke. Men sammen kunne de godt lave en film, som i langt hen ad vejen var samstemmig imellem dem. Men selve linjen, the mediator between the hand and the mind must be the heart, er en slags feminisering. Det er en slags feminisering af den maskuline verden, ikke? At manden er den dominerende og den arbejdende. Manden er hjernen, og manden er hånden. Men kvinden vil gerne ind og sige, jamen vi skal da sørge for, at de to kan arbejde sammen. Hjertet, det er jo kvinden. Det er jo det feminine, som skal ind, og moderen skal ind og overtage det. Eller ind og være mediator. Som om der er en, som om der er en skisme, eller en kløft imellem hånden og kapitalismen, eller hjernen og arbejderen, ikke? Fordi man kan jo sige, hvis madammen, hun var, havde nationalsocialistiske tendenser, så er det jo ikke ligefrem hjertet, man opererer med, vel? Så man kan måske diskutere, om det egentlig kom fra hende, og der måske er Fritz Lang, der egentlig oprindeligt har haft den der tanke. Det ved jeg ikke. Det skal jeg lade være usagt. Så meget kender jeg ikke til historien. Men jeg synes, det er interessant, at når man ser Metropolis, så har den så mange lag, den handler om på én gang. Fordi du kan fokusere på et bestemt aspekt af menneskeheden, eller altså
der er det moderen også. Moderen er en meget, meget, meget stor del af det symboliske i Metropolis. Altså, den der kapitalisten har jo en kone, som døde, da hun fødte sin søn, som så er kapitalistens søn, ikke? At hun måtte lade livet for at give ham en søn, altså nærmest som om moderen offrer sig for mandens skyld, hvad han tilbeder hende stadig. Han har sådan en lille statue, han ligger og beder til nærmest, fordi den her moderskikkelse er så, du ved, for ham, ikke? Og Maria, som er selvfølgelig, det er jo Jomfru Maria, som er rent bibelske, der er sådan noget symboliske kvinde, bliver sønnen der, som hedder Freda, mener jeg. Bliver forelsket i den her pige, som er, eller dame, som er sådan en slags den moderlige, som fortæller børnene, som har kontrol med børnene. Man ser, at hun kommer ind af sådan en stor port i det her paradis, som han hopper rundt i og er rigmands søn. Iblandt alle mulige løsslupende kvinder og sådan noget. Ikke? Kommer moderen og viser alle de her mange børn, men der er ikke nogen mand, hun har ikke nogen mand med, men hun har dusinvis af børn, som tilbeder hende, og som ser sådan lidt halvsultne ud, eller sådan noget, ikke? Og symbolikken er jo klar, at det er kvinden, der skal opdrage børnene. Det er kvinden, der har styr på børnene. Det er også kvinden, der fortæller børn om, hvordan mænd er. Prøv at se, børn. Det er sådan, mænd gerne vil have jer til at være. I skal enten være rige alfahanner, der dominerer, eller også skal I være den hjernedøde arbejder, som er i konstant fare for alle de her maskiner, som ingen forstår, hvordan fungerer, som virker som sådan nogle dødsmaskiner, der bare æder mennesker op. Ikke? Så, men det er en super spændende film, sådan rent filosofisk set. Hvis man ikke har de filosofiske briller på, så tror jeg ikke, man synes, det er nogen specielt fed film. Men hold kæft, hvor er der mange lag i den. Så det er sådan en film, jeg kan se igen og igen og igen og igen og igen. Og den har selvfølgelig nogle passager, som måske er, altså, den er 90 år gammel, ikke? Så man kan godt mærke, at der er nogle ting, som, hvor den har nogle år på banen, ikke? Men der er fandme mange fede, ikoniske scener, som stadig er tankevækkende efter alle de her år. Altså en stumfilm, som stadig kan påvirke en med de begrænsede midler, de havde til, eller begrænsede teknik, de havde til at lave den type film. Og jeg synes, det er meget imponerende. Jeg synes, det er en virkelig, virkelig spændende film. Men det spændende er netop den der kvinde, der kiler sig ind imellem hjernen og hånden. Og det er jo det samme som at sige, at mænd har ikke noget hjerte. Mænd har ikke nogen, du ved, kan ikke vise kærlighed, eller har ikke følelser. De er enten hjernedøde arbejdere, eller hjernedøde dominerende alfahanner, ikke? Og måske det er kvindens, det er, altså kvinden fik jo stemmeret i starten, altså i 10-20 år før det her tidspunkt, ikke? I den vestlige verden, sådan generelt set. Og den indflydelse, som kvinder så begynder at få på kunst og på alt muligt, det er sådan lidt, vi skal også være her. Og vi vil gerne tage patent på nogle ting, som vi er gode til, sådan så I er nødt til at tage, altså agtigt, ikke? Og altså, jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at mænd begyndte at få øje for, at hvis de ville i buksen på en kvinde, eller under kjolen, eller hvad vi skal sige, så var de nødt til at spille, jamen, I skal da have mulighed for at vise jer, I skal være med det i alle aspekter af, hvad mænd laver, for at please kvinden. Fordi nu begynder hun jo at få magt ved hjælp af staten. Nu kan hun jo faktisk begynde at stemme sig til ressourcer og stemme sig til... Tag lige den der. Sådan. Nu begynder hun at få ressourcer og kan rent faktisk bruge staten til at manipulere sig ind alle mulige steder og ud, hvis hun vil. Ikke? Ud af ægteskabet og ind på arbejdspladser. Altså det er kvindens mål i velfærdsstaten. Ikke? Det er at skabe en velfærdsstat, så hun kan komme ud af ægteskabet og ind på arbejdspladsen.
Fordi det ene kræver det andet. Hvis kvinden gerne vil være i gåseøjne selvstændig, så skal hun jo have et eller andet, hun kan lave, sådan som hun kan være selv. Hun kan jo ikke være husmor. Altså, så skal hun jo være i huset hos nogle fremmede. Så er hun jo ikke kommet nogen steder, vel? Det eneste alternativ, hun har, hvis hun gerne vil være, du ved, fri og selvstændig kvinde, jamen det er jo, hun har et eller andet arbejde, og du ved, at hun har mulighed for at så få sine børn passet af nogen, mens hun er ude at arbejde. Fordi manden har hun jo haft ambitioner om at få fjernet fra familien i det hele taget, så hun kunne være den her fri og fantastiske kvinde, som matriarkatet gerne vil have, hun skal være. Så arbejdspladsen skal have nogle kvinder, som kan gå ind og være mediators. Og kvinden er jo den diplomatiske og den følsomme, og som kan forstå, de her hjernedøde mænd, de enten arbejder eller alfahanner, ikke? Så de kan ikke finde ud af noget. Nej, det er jo, altså, det er jo kun mænd, der har kørt civilisationen siden, du ved, Jerikos mure faldt eller sådan noget, ikke? Altså, det er mænd, der har kørt hele lortet, på godt og ondt selvfølgelig, men selvfølgelig understøttet af kvinder. Altså, kvinderne har altid været med i det, de har bare holdt sig i baggrunden. Det er det, der er kvindens kunst, det er at være bag en mand eller bag mænd, ikke? At være den, der styrer trådene, men manden er en slags puppet, som hun ved hjælp af manden kan få de ressourcer og den, hvad det nu er, hun har brug for, ikke? Beskyttelse, penge, børn og hvad hun ellers har brug for. Så, men, og før velfærdsstaten, der var hun jo prisgivet, hvis hun ikke hun havde en mand. Og det var heller ikke velset, heller ikke blandt kvinder, at hun er fjollet rundt med fremmede mænd, hvis hun, fordi den mand, hun så eventuelt senere skulle giftes med, ville ikke bryde sig om, at hun har ligget og hoppet med alle mulige mænd, inden hun blev gift, ikke? Og det er der faktisk en rigtig god grund til. Det viser sig jo, at undersøgelser har vist, at DNA fra alle de mænd, hun har ligget og knippet med, de bliver gemt i hendes krop. Så hvis hun har knippet med 25 mænd, inden hun giftes med dig, jamen så har hun gener fra 25 mænd, eller DNA-materiale fra 25 mænd i sig, som kommer til udtryk i de børn, som du får med. Det er da klart, at hun skal da være jomfru, fordi mine gener skal da ikke blandes med andre mænds gener. Ja? Men når kvinden så får stemmeret og kan stemme sig til ressourcer, uden at skulle stå på mål på samme måde, som mændene skal, kvinderne skulle jo ikke deltage i 1. verdenskrig eller i 2. verdenskrig. Ja? Det var jo mænd, der lå døde i hobetal. Selvfølgelig blev de så bumpet i 2. verdenskrig. Kvinderne blev bumpet i deres byer, ikke? Mens mændene lå ude og rode rundt ude på slagmarkerne. Så blev kvinderne bumpet i byerne. Det havde de så ikke lige tænkt på. Vel? Så ikke nok med, at børns fædre døde. Nu døde deres mødre også, for mødrene troede, at de var, du ved. Og når så kommer, når så, du ved, Tyskland er nedkæmpet af russerne, jamen så bliver de voldtaget til højre og venstre, fordi der er ikke nogen mænd til at passe på dem længere. Så de vil gerne have en voldelig styre, hvor mænd er dominerende og passer på dem. Men når de så bliver overrulet af nogen, som er endnu mere dominerende, jamen så ved de godt, hvad klokken er slået, så bliver de voldtaget. Ikke? Eller de ved de måske ikke, at klokken er slået sådan, men det er så bare det game, de har spillet, kvinderne. Ikke? Der er ingen tvivl om, at det er kvinder, der er skyld i, at mænd er blevet, som mænd er. Det er kvinder, der vælger mænd. Det er mænd, der tilbyder sig, og kvinder, der vælger. Og kvinderne har åbenbart valgt nogen, som er tilstrækkeligt syge til, at vi har haft alle de her krige og alle de her whatever. Så det er bullshit at komme og sige, at vi skal have kvinder ind på arbejdspladsen, fordi de har hjertet på det rette sted. Det tror jeg sgu ikke rigtigt er tilfældet, vel? Fordi hvis de har opdraget deres sønner til at blive sådan nogle hjernedøde arbejdere, eller, du ved, følelseskolde alfahanner, og ikke hjertelige børn, hjertelige mennesker, så er det jo kvinderne i første ende, som er skyldige, at situationen er sådan. Ikke? Det vil sige, at kvinder opdrager deres sønner til at blive enten hjernedøde arbejdere, eller hjernedøde alfahanner. Der er ikke noget, altså, det er ikke sådan, at mænd kun arver mandlig opførsel fra deres fædre, og så kvinder ikke har nogen som helst indflydelse på, hvordan deres sønner bliver.
Fordi hvis ikke har nogen indflydelse på deres sønner bliver, hvorfor har de så travlt med at få kontrol med opdragelsen af børnene? Ikke? Kvinder vil gerne skilles 2-3 år efter, de har fået børn. Det er fordi, de gerne vil have kontrol med opdragelsen af børnene, sådan så de kan blive sådan, som moren gerne vil have dem. Men samtidig siger de, at de har ikke nogen som helst indflydelse på, hvordan mænd bliver. Det kan man ikke vide noget om. Man kan ikke vide, hvordan mænd er. Derfor er vi nødt til at blive skilt fra dem. Bullshit, ikke? Og det er endnu en gang alt det der manipulation, som kvinder er verdensmester i at manipulere, og mænd er verdensmester i at blive manipuleret, ikke? For de ved godt, hvis de påpeger at, og stiller de rigtige spørgsmål og er inquisitiv omkring kvinders holdninger til forskellige. Hvis det er på en eller anden date, du begynder at stille spørgsmål omkring velfærdsstaten, og om de støtter, at kvinder kan blive skilt, og mænd kan blive skilt også for den sags skyld, ikke? Men mænd er ikke interesseret i at blive skilt. Det er kvinder, der er interesseret i at blive skilt. Ikke? Derfor reglen er der, ellers ville det ikke være der. Så den der date, hvor hun måske er, du ved, sød og imødekommende, så længe du ikke stiller sådan nogle spørgsmål, så skal du bare se, hvordan tonen lige pludselig vil vende. Så kan du se, at smilet vil stivne lidt, og du får det lange blik, og du ved. Og så, nej, vi tror ikke lige, at vi passer sammen. Vi har ikke harmoni her. Vi har ikke hjertet mellem hånden og hjernen og alt det her, ikke? Og de der teorier, du har om, jeg lever jo i virkeligheden. Du lever i dine teorier. Ja. Så skal du bare se, hvordan det ændrer sig, ikke? Så kvinder er kun interesseret i mænd, så længe de kan sno dem om deres hånd. Altså, sådan en som mig, jeg er også ligeglad med, som min verden er. Der vil jeg sgu ikke have nogen kvinder i mit liv. Altså, hvad fanden skulle jeg det? Hvad skulle jeg det for? For det første, så vil det, jeg kunne få fat i, det vil jo ikke være en ung jomfru i starten af 20'erne, som, du ved, er klar til at starte en familie eller sådan noget den stil, vel? Det vil jo en eller anden godt brugt, fraskilt, enlig mor, der er knald i låget, ikke? Og har haft metervis af kølle op i sig. På måske nogen af 40 eller sådan et eller andet, ikke? Efter bedste evne, ikke? Hvad skulle jeg med det, mand? Altså, det er at spilde min tid. Og så vil jeg begynde at stille spørgsmål om, du ved, hvis hun er fraskilt, og du ved, er socioassistent sikkert, og det er de typiske arbejder for staten i en eller anden sammenhæng, jamen så kan det da være stenhamrende sikkert, at hun vil løbe skrigende væk fra en, der kan tænke selv, ikke? Altså, hvis hun skal have fat i en, så skal det være fat i en eller anden hjernedød mangina, som stadigvæk lever i den der forestilling. Jamen, jeg var da enig med mor, med min kone om, at vi skulle da skille, selvfølgelig. Ja, sådan er det bare nogle gange. Så, ja, og jeg støtter hende, ja. Og jamen, hun fik også lov at ligge og knippe med, mens vi stadig var sammen. Det er jo en ret åbne ægteskab, og det skal vi da have. Ja, det er ens ret også at prøve noget andet og sådan noget, ikke? Sådan en rigtig lille kok, som man kalder det, C-U-C-K på engelsk, ikke? Cuckolding er en stupid narrøv der. Jeff, de kører så lidt, hvor man er det egentlig. Som bare gentager. Kvinder kan spotte mænd. De ved lige præcis, hvordan. For en kvinde er det største spørgsmål, hvor meget ved en mand, som jeg går i clinch med? Hvor meget ved han om kvinder? Hvor meget kender han en kvindes agenda? Hvor meget ved han om? Hvor meget har han luret? I forhold til, hvad det er, hun skal bruge ham til, ikke? Hvor meget har han luret? Lever han stadigvæk i en illusion om, at kvinder er helt fantastiske? Og du ved, at kun er hjertet, der er imellem hånden og hjernen, ikke? Eller har han luret, at hun kun er ude på at udnytte? Hun kun er ude på at manipulere? Hun skal bare have nogle ting? Og så når, hvis hun ikke lige gider det mere, så er hun da villig til at få ødelagt hele familien, hvis det er det. Så hvor meget ved han? Hvis han er illumineret, ligesom jeg efterhånden er, jamen så kan du godt love dig, så skal du virkelig, virkelig, virkelig være heldig at finde en kvinde, som er, hvad hedder sådan noget, er virkelig, virkelig godt opdraget af en far, som, og sådan en kvinde vil jo ikke ligge og rode rundt som 35, 45 år, 50 år eller sådan noget. Hun vil da være i et godt forhold og have nogle gode børn og være sammen med sin familie. Altså, så hun er da taget. Altså, det er jo længe siden. Og hun er lykkelig og har sin familie og har godt det. Hun vil ikke. Altså, med en fraskilt far, som man ikke ønsker at blive fraskilt. Men hvad fanden? Altså, det eneste, der er tilbage. Hvis du tager Tinder
Hvis du er på min alder omkring de 50, eller bare 40 eller sådan noget, ikke? 40-50 år eller sådan noget, og prøve at kigge på Tinder, og så se, hvad det er for nogle typer, der er... Hold kæft, mand! Nogle udslidte gamle hejer, mand! Og ellers er det en eller anden pornodule, ikke? Som er godt gennempløjet, sådan ser på udseende, stadigvæk prøver at ligne en på 22, ikke? Jeg tydeligt kan se, at det hele det hænger, ikke? Altså, det er, hvad der er tilbage. Fraskilte socioassistenter på 45. Skal satan ned, man ikke kan, du ved, døbe noget nogen steder. De gode og velfungerende kvinder, de er sgu da taget, og de bliver i deres familier. For fanden. Altså, så hvis du bliver fraskilt i 40'erne, jamen så lad være. Det er, altså, der er ikke noget at komme efter. Der er ikke nogen, noget der bare ligner en ordentlig kvinde tilbage på det tidspunkt. De er taget. De bor i deres. Hvis man er en ordentlig kvinde, så er man sammen med sin familie selvfølgelig, ikke? Hvis man er en ordentlig mor. Og hvis man ikke har prøvet at være mor, når man er oppe i 40'erne, ja, for det første, så bliver man det heller aldrig. Og for det andet, så er der noget galt med den kvinde. Uanset hvor dejlig, eller smart, eller kløgtig, eller retskaffen hun er, så er der stadig ikke noget galt. Hun har ikke kunne finde en ordentlig mand, selvom hun er en fantastisk kvinde. Så er hun måske ikke så fantastisk, når det kommer stykket. Så der er ikke noget at gøre. Der er ikke nogen kvinder tilbage, når du er over 40, som er noget værd at samle på. Altså, og dem, der er værd at samle på, dem kan du ikke få fat på, vel? Og de vil måske heller ikke have fat i dig med god grund. Altså, man kan også sige, at hvis man er blevet fraskilt, så er det fordi, at man ikke var klar over, at det var en eller anden fucked up hire, man boede sammen med. Eller man var ikke i stand til at selv at resonere sig frem til det. Eller emotionelt var man ikke udviklet nok. Hvilket er i en eller anden grad mit problem. Ikke? Det har jeg så virkelig fået gennemarbejdet siden den tid. Ikke? Og før jeg blev skilt, selvfølgelig, det var faktisk derfor, jeg blev skilt, det var fordi, jeg begyndte at vågne op. Og det bryder kvinden sig jo ikke om, når hun begynder at blive opdaget, og hun skal til at argumentere for hendes manglende integritet og hendes, du ved, hysteri og alle de her ting, som det, hun gerne vil have i forhold til det, hun gerne selv vil give og alt sådan noget. Så, men det var dagens snak. Det blev en længere skvaderhistorie, men jeg håber, du kan bruge det til noget. Så vi ses næste gang, ven.